Så. Ja, så vil jeg blive velkommen i anledning af indvielsen af den nye, gamle Lillebæltsbro. I dagens anledning, der vil snoren blive brudt af MS Lyntoget, ligesom den gjorde i 35. Og så vil jeg sige en tak til alle, der har været involveret, mig. Men hvad med mig? Nå ja, dronningen har også været med. MS Lyntog, det skulle være på vej. Det kører nu. Ja. Så kan vi se, om snoren den brister. Så står den bare fedt hånden og hjul. Altså, giver det så turen? Jeg er sikker på, at den har afprøvet sådan nogle. Så sker det. Så er et tog på vej over broen. Så må jeg sige, at broen er placeret flot stil, uden problemer. Det var en fantastisk. Så er heldig. Og så er turen tilbage igen. Det er helt galt i 28.